Ja, hej med jer. Hvis jeg lige skal lave en lille kort præsentation, så er jeg sønderjyde, og jeg skal nok lade være med at snakke sønderjysk. Jeg bor i Agerskov, gift med Esther, har 5 børn. De er ved at være store nu. Så er jeg dyrlæge, arbejder med kvæg og kører rundt til kvægbesætninger i det sønderjyske. Og jeg forsøger også, om jeg kan fikse nogle af dem og sørge for, at de ikke bliver syge. Så dem af jer, der har lyst, så kan vi tage et times foredrag bagefter om, hvorfor de der kobøvser ikke betyder så meget. Men det kan vi drøfte bagefter. Det tager vi ikke nu. Se, sidst jeg var på her, der talte jeg om DNA. Og det er jo så, at jeg lidt i sagens natur er lidt mere på hjemmebane. Fordi nu har jeg jo faktisk valgt at kaste mig over Grand Canyon og fossiler. Og hvorfor vi får lavet fossiler og dinosaurer. Ja, dinosaurer har noget med dyr at gøre og dyrlæge, men jeg har endnu aldrig fikset en af dem. Så I kan sagtens stille spørgsmål til mig i aften, som jeg ikke kan svare på. Jeg vil gøre min bedste, og der er også nogen hernede, der kan hjælpe mig. Hvis det er nødvendigt. Ja, nok om det. Se, sådan et billede som det, vi har foran os her. Der er vel ikke meget, der sådan skiller et par verdenssyn mere ad, end det der. Vi kigger på Grand Canyon og millioner af års udvikling, eller på noget, der er blevet lavet på 14 dage. Og når jeg siger 14 dage, så kommer vi til at se nogle simuleringer og nogle videoklip i aften om Syndfloden. Der findes 2 mennesker, der hedder Walter Brown og Brian Nichol, som har lavet en vandpladeteori. Det er simpelthen uovertruffen den bedste model, som kreationister har lavet, jeg har fundet til dato. Det er dem, der redegør for Syndfloden i det, der kommer nu her. Vi skal se, hvordan vi laver fossiler. Og så skal vi udfordre tanken om de 65 millioner år og dinosaurer og alt sådan noget her i aften. Det håber jeg er med på. Det her billede her, det tager vi lige kig på først. Fordi det her, det fortæller os noget. Der er en åben bog her. Det er en bog. Naturvidenskabelig bog. Total flad på toppen. Grand Canyon, ikke også? Helt flad på toppen. 440 km lang. 25 km bred. Og 1,6 til 1,8 km dyb. Herfra og hernede til. Jordlag på jordlag på jordlag på jordlag på jordlag. En gammel evolutionsteori siger jo så, at det nederste lag er ældst, og så er det ene lag kommet efter det andet om på hinanden gennem millioner af år. Eller også er de kommet i Syndfloden. Hvis de er kommet i Syndfloden, så er de alt sammen kommet på et år. Og også kortere end det. Vi kan se noget andet her. Og nu skal vi lige lære et par termer. Fordi det her sted her, vi har den indre kløft med Colorado River i bunden. Det er grundfjeld. Kommer vi tilbage til. Og på den ligger Tapeats Sandstone. Det nederste lag i Syndfloden. Så hver gang I ser det her billede, så ligger Colorado River nede i den jord, Adam og Eva gik på. Okay? De gik her. Alt, hvad der ligger derfra og op, kommet i Syndfloden. Det er en kolossal, som i kolossal
mængde sediment. 1,6 kilometer dækkende kæmpe del af Nordamerika og resten af verden. Hvor er det sediment kommet fra? Det forsvarer den her teori og forklarer den her teori. Det her sted hedder The Great Unconformity. Det står her med en gul linje. Et andet billede. Taperet sandstone ligger lige ovenover, og så ligger der ellers bare opad. Manden hernede, han står og holder hånden på The Great Unconformity. Hernede kan I se, klipperne går lodret op, og her har vi det første sandlag fra syndfloden. På en skematisk tegning ligger The Great Unconformity her på den røde linje. Floden ligger nede i grundfjeldet. Vi har to store hændelser, hvor vand flytter sediment, som vi kender til som kristne mennesker. Den ene kommer vi til lige om lidt. Det er da Gud han siger, lad det tørre land komme til syne. Det er hernede. I kan se, også i den er der nogle jordlag. Det sjove er, at der findes ikke et eneste fossil fra den gule linje og nedad. Alle fossiler ligger fra den gule linje og opad. På nær alger, som er sivet ned med vandet i underlaget. Så meget for Grand Canyon lige for nu. Her har vi et billede af en god gammel tekstbog. Her står Cambrian. Dateret 0,5 milliard år gammel. Det her lag er måske den, der volder evolutionisterne den allerstørste hovedpine. Fordi øjensynligt så sker der det, de kalder The Cambrian Explosion. Den kambriske eksplosion. For lige pludselig, så findes der totalt udviklede dyr. Puff! Man skulle næsten tro, de var skabt. Okay? Så sker der det. Der kommer der en masse lag, dem springer vi lidt over, ikke også? Paleozoic, det betyder gammel. Mesozoic, det betyder de her år indimellem. Og Cenozoic, det er så det nyeste. De er adskilt ved nogle udryddelsesevents. Og når vi får de 65 millioner år siden, at der levede dinosaurer, så er det fordi, det er den dato, de har sat imellem Cenozoic og Mesozoic. Og kan I se, hvad der står der? Der står Jurassic. Nogle af jer, der kan huske Jurassic Park. Fantastisk film. Jeg glæder mig til at gå sammen med de dyr der på et eller andet tidspunkt. Det bliver jeg nødt til at sige. Det er imponerende. Kan du se for mig, eller står jeg virkelig dårligt? Det går. Ellers så går jeg lidt over på den anden side og forstyrrer dem en gang imellem. Her finder man alle dinosaurfossilerne. Hernede finder vi alle vandfossiler. Og heroppe finder vi pattedyr og fugle. Okay. Hernede har vi grundfjeldet 4,6 millioner år siden jorden blev formet, og milliarder. 2,8 eller 2,5 milliarder siden det her lag her, det var der. Okay. Hvis nu jeg trykker en gang på min maskine her, så kommer der et skema frem, hvor vi har en ung jords klassifikation med. Jeg er ikke helt enig med den, men det er den bedste, jeg lige kunne finde. Den tager vi lige hurtigt. Cambrian. Jeg har forsøgt at ramme cirka linjen herover. Early flood. Marine invertebrates. Okay? Late flood. Post flood. Og det er her, jeg ikke lige er helt enig, fordi post flood, jeg kan simpelthen ikke få lavet så mange meter sediment efter syndfloden. Det er ikke muligt for mig. Så når der står post flood, jeg kalder det den sidste del af syndfloden.
hav, dinosaurer, pattedyr og fugle. Alt efter hvor hurtigt de kan løbe, når syndfloden rammer. De sidste, der dør, det er de fugle, der kan flyve længst og sidde længst på noget, der er over vandet. Vandpladeteorien. Hydroplate theory. Til sidst i min præsentation om det her, der kommer der lige en lille slide-henvisning. Alle jer, der vil se det her, skal tage et billede af den. Den er 10 timer lang på YouTube. Okay. I får kun lige præcis den del, jeg kan snige igennem for at forklare fossilerne. Resten skal I høre en anden gang, eller selv undersøge. Walter Brown har en teori, og nu kommer der en teori, der bygger på Bibelen. Og alle jer derinde er bibelstærke, I kan prøve at følge med nu, og så kan I se, om det giver mening. Der står, Guds ånd svævede over vandene. Vi antager, jorden har vand yderst. Gud siger, lad det tørre land komme til syne. Vi antager, der er land nedenunder. I syndflodsberetningen får vi at vide, at det store urdyb bryder igennem. Det kommer vi til. Det vil sige, der er vand nedenunder granitkappen. Her har vi vores granitkappe. Den er brun. Og her har vi granitskorpe. Nu skal jeg bruge det rigtige ord. Og jeg kommer altid til at bytte rundt på den, fordi det der, det er kappen. Mantel, og skorpen ligger heroppe. Jeg har 1 minuts videoklip. De er alle sammen på engelsk. Hvis man ikke er så skarp til engelsk, så er de fleste af dem tegnefilm. Så man kan sagtens følge med stadigvæk. Nu skal I høre Brian Nichols. Først, nu håber der er lyd på, ellers må du lige redde mig, Paul Arne. Vi skal høre Brian Nichols i 1 minut fortælle, hvad der sker den dag, Gud siger, lad det tørre land komme til syne. The hydroplate theory uses these biblical descriptions in combination with many real-world observations we've just covered to derive its starting assumption about the original layout of Earth, which is radically different than what we see today, and certainly much different than what uniformitarian theory proposes. The assumed condition is that the Earth's surface crust was formed above a deep layer of water. This is a global condition wherein the Earth crust was an unbroken spherical supercontinent which covered and sealed in a deep layer of water trapped between it and the mantle rock. Many imagine that a combination of forces like the tidal pull of the moon, Coriolis forces, and centrifugal forces would somehow rip this shell apart immediately, and therefore hydroplate theory is invalid from its first assumption. However, few can maintain such a view once they compare all these forces to the dominating gravitational force of Earth. Although other forces are present, they can often be ignored because they are so small compared to gravity. There is a reason gravity is the first force we learn of in school. As we discuss the hydroplate theory's many observations, take note of how so much of the theory's explanation is simply founded upon the physics of what happens to materials under the influence of Earth's gravity. Rather than speculation about unconfirmed natural processes or imagined miracles, we'll see hydroplate theory turn again and again to Earth's gravity as the causal mechanism which drove processes and produced various effects. The Bible records further detail of these assumed starting conditions in the creation account of Genesis 1. The Hebrew for waters here is mayim, which is always used to describe liquid water. Many attempt to explain waters in verse 2 as if it is a frozen or gaseous vapor in space, but Hebrew does not use mayim to describe those states of water. Hebrew has many other words to describe ice, clouds, and vapor states, so clearly liquid water is in view. Then on the second day of creation, God said, "Let there be an expanse in the midst of the waters, and let it separate the waters from the waters." The word rakia comes from the root word raka, meaning to spread, beat, or hammer out as with a metal. It can also mean a plate. The Septuagint translates rakia with stereoma, meaning a solid, firm structure. The Latin Vulgate uses the term firmamentum, from which the King James translators coined the term firmament. The implication is that the expanse was a solid, firm material.
Again, Mayim is used in verse 6, so day 2 seems to describe a state where liquid waters from Genesis 1 verse 2 were divided in half and separated by a solid plate of material. Remember I said granite is an enigma and has never been replicated. Hydroplate theory proposes that this expanse material was a miraculous formation of a granite crust separating surface water from the waters of the deep. On the third day, Genesis 1 describes the results of God's further direction to firmly position the somewhat unstable expanse and bring it to a more stable equilibrium. Hydroplate theory proposes that the granite expanse was deformed at many points around the earth, which settled into the solid mantle foundation below. Naturally, the thicker and denser portions of the crust would sink to the solid mantle foundation, but because the volume of water trapped below the crust was fixed, the lighter and less dense portions of the crust had to rise out of the water. This is exactly what Genesis 1 verse 9 describes when God says, "Let the dry land appear." The deformations raised the topography at the surface for dry land, and the depressions gathered surface waters, producing small seas. Again, Psalm seems to add further description that matches with this concept. Psalm 75:3, "It is I who have firmly set its pillars." Remember Psalm 33:7 said that God laid up the deep in storehouses. It is important to note that the pillars themselves did not support the entire weight of the crust. Most of the weight was supported by the pressurized water of the deep. Det her, det er det første sted, hvor der virkelig bliver flyttet nogle sedimentlag. Prøv lige at forestille jer, hvad der sker her. Mængden af vand, der flytter sig. Det er det, der ligger under The Great Unconformity. Der er ingen fossiler. Der er ikke noget, der er dødt. Gud har ikke været i gang med at skabe endnu. Derfor er vandpladeteoriens før syndflod jord, har den muligvis set sådan ud. Vores store oceaner har ikke fandtes. Der har været gigasøer, altså som i virkelig store søer. Virkelig dybe søer, men intet hav. Det er det, vandpladeteorien foreslår. Den jord, vi har nu, ser sådan her ud. En indre kerne, fast, smeltet yderkerne. Og læg lige mærke til det her nu. 3.000 kilometer tyk kappe. Og hvis vi så forstørrer den lille firkant her, så får vi den her. Med en granitskorpe, der nu ikke længere er intakt. Den er gået i stykker. Den er totalt smadret. Og når vi sejler ud af den engelske kanal, så bliver det 300-400 meter dybt, 500 meter dybt, 5 kilometer dyb. Kom vi ud til kontinentalsoklen. Vandpladeteorien foreslår, at det, der skete den dag urdybet brast, var, at granitskorpen brød. Der ligger sedimentlag over det hele, meget tykke sedimentlag, og under vandet er det lavasten, der ligger. Her har vi Walter Brown. Og jeg har valgt ham. Jeg har flere animationer. Jeg har faktisk valgt ham den her gang, fordi I skal se, hvem guruen er. Ph.D. i mekanik. Arbejdet ved amerikansk militær i mange år. Som forsker. Kristen. Og har så lavet teorien. Og nu skal I høre, hvad der sker den dag urdybet brast. Og når I hører vandpladeteorien i dens fulde længde, meget mere end jeg kan nå at gengive her nu, så giver det her virkelig god mening. I får kun noget af forklaringen her nu. Vi prøver lige at se, om ikke vi kan få liv i ham her også. Failure in the crust began with a microscopic crack which grew in both directions at about 2 miles a second. This crack, following the path of least resistance, encircled the globe in about 3 hours. As the crack raced around the Earth, the overlying rock crust opened up like a rip in a tightly stretched cloth. The subterranean water was under extreme pressure because of the weight of the 60 miles of rock pressing down on it. So the water exploded violently out of this rupture. All along the globe-encircling crack,
fountains of water jetted supersonically into and far above the atmosphere. The spray from this enormous fountain produced torrential rain such as the Earth has never experienced before or after. Der er andre animationer af det her. En af dem er den her. Jeg tror for eksempel vandsøjlens størrelse i forhold til jordkloden, den er måske lige lidt overdrevet i det, han lige viste. Det er nok mere realistisk her. Hele den atlantiske højderyg. Ude i Atlanterhavet har vi et bjergkæde. Den kører hele vejen ned i det Indiske Ocean. Den kører hele vejen om i Stillehavet. Kommer et billede af det om lidt. Er præcis der, hvor cracket foregik. Hvad mener han med superkritisk? Ja, superkritisk vand. Godt spørgsmål. Takker. Hvis man har den slags spørgsmål, meget velkommen til at fyre dem af. Så skal jeg nok prøve at forklare det. Hernede er der et tryk, som en trykkåre bare overhovedet slet ikke kan sammenligne. Det vand, der er hernede, det er under så stort tryk, så molekylerne i H2O ikke længere er H2O. De går over i det, vi kalder plasmaform. Det vil sige, at de reagerer hissigt med alt, hvad de møder. Derfor er den tegnet som om, at den har opløst en del af granitten, og den har opløst en del af lavastenen nedenunder. Kommer vi til lige om lidt. Men superkritisk vand er et vand, der er opnået et stadie, hvor elektronerne slipper sine elektroner og protoner faktisk også. Vi har H plus og OH minus i stor stil, og det er voldsomt reaktivt. Det her, det sker på en dag. Og her, hvor det sker, vi tager lige den her først, jeg skal lige sige, og det regner i 40 dage. Fordi hullet her er lille, og trykket stort, det bliver skudt ud, og det regner. Bare sådan for sjov skyld, ikke også? Så er det der Saturns 6. største måne. Den hedder Enceladus. Hvis man kigger på den, så kan man se, at også den måned har haft vand inden i sig, som er skudt ud i atmosfæren. Sjovt. Og jeg spekulerer en lille smule på, hvorfor Gud han har lavet det sådan. Interessant. Hov, så virker det, og så springer jeg bare over ham. Se, det der er med det, jeg kommer tilbage til det her vandpladeteori lige om lidt, men vi skal have dannet det her sediment 1,6 kilometer over ved Grand Canyon. Hvor i verden kommer det fra? Og teorien her beskriver det nu her om lidt, når jeg trykker igen. Skal I lægge mærke til, hvad der sker her. Og I skal også lægge mærke til den her bule, der kommer ned i kappen her. For det bliver vores atlantiske højderyg. For når vægten her forsvinder, så siger fysikken, at så skal det hernede rejse sig. Det er derfor, de er PhD'er. Fordi det er jo sådan noget, der er lidt ud over, hvad jeg normalvis arbejder med. Hydroplate theory's explanation of sediments is found in the materials of granite and the mantle floor that made up the subterranean chamber. The mechanism was the escaping high-pressure supercritical water, which easily ground and eroded the surfaces of the granite and mantle. So the fountains of the deep were full of tiny particles ground from these two surfaces. In addition to this grinding action, it is important to remember that the granite walls of the widening rupture were extremely unstable, since any rock below 5 miles was now unsupported and therefore was crushed, crumbled, pulverized, and ejected by the high-velocity upward flow. Of course, this was happening on both sides of the widening gap. This gap rapidly grew, putting great distance between the now separate sections of the plates which would eventually become the continents. As the lower structural support washed out, suddenly the upper rock had no support, so it sheared and slid down into the flow with the same pulverizing results. So this accounts for the erosion and particles, but what about the cementing agents? Det her, det fortsætter med at ske i 150 dage. Æder vi af granitten hele vejen hen, hele vejen rundt som en baseballsyning om jorden sker det her. Det vil sige, at vi får lavet
vores tektoniske plader, eller vores kontinentalplader, på den her måde. Kommer vi tilbage til. Det superkritiske vand, som du spurgte til for lidt siden, laver ud af granitten og ud af lavastenen calciumkarbonat, siliciumdioxid, salt og calcium-magnesiumkarbonat blandt andet. Det nederste kaldes dolomit. Når først gabet bliver så stort, så vi ikke kan skyde vandet op længere, så holder det op med at regne. Men vandet stiger i yderligere 110 dage. Og det poster bare op med det her sedimentholdige mudder. Og det lægger sig over hele jorden. I kilometer dybe lag. Der er kun få teorier, der beskriver, hvor vi kan få så meget sediment lagret henne, og hvordan det kan komme på plads. Det her, det er en af dem. Samtidig med det, så sker der det, at vi får det, der hedder liquefaction. Og det forklarer han egentlig bedst selv, så det lader vi ham bare gøre. Liquefaction occurred on a global scale in several ways. First, sediments falling through floodwaters experienced initial sorting as we just discussed. In addition, the tidal pull of the moon was unimpeded during the flood, with no continental slopes to crash into, so tides rose and fell up to 200 feet twice a day. High tide forced water down into these loose sediments. Low tide allowed the water within the sediments to rise up through them, while again causing liquefaction and further sorting. Then, as high tide came, the sediments were again pushed back down as the water was forced through them. Realize, too, that heavy rain and sediments were continuously deposited over time. So as initially sorted layers were buried and protected, the tidal liquefaction process began again on the newly deposited sediments above. This time variable and the phenomena of lensing prevented absolute perfect sorting of the geologic layers by size and shape and density. Det er måden, hvorpå lagene i Grand Canyon er lavet. Simpelthen ved nye lag, nye lag, nye lag, samtidig med, at vi har nogle kæmpe flodbølger, der kører, tidevandsbølger, der kører i vandet på jorden. Vi har brug for en oversvømmelse a la Syndfloden for at få lavet de her lag. Det her lensing her, det kommer der en lille kort videoklip om nu her også. Forestil jer døde dyr, planter, træer, alt muligt materiale, blev vasket væk, skyllet, begravet, og så sker der en transport af de her ting opad. Og det sorterer vores fossiler efter størrelse. Blandt andet. As differing sediments were sorted at different times, fine layers of clays and mats of uprooted vegetation were sorted within the layers and became trapped between layers of looser materials. As liquefaction cycles continued to occur, water from below ran into these fine, densely packed layers and retarded the flow up toward the surface. This produced pressure against the dense layer, which lifted all the layers above, producing water lenses within the layers. In this condition, water actually flowed uphill since pressures were lower upslope. Og derfor ender vi med at have lommer af olie og gas nede i undergrunden i alle de her jordlag. Det er så olie og gas, det her. Men der sker også det, at vi finder simpelthen hele gravpladser af forskellige slags dyr, og nogle gange meget ens dyr, fordi der sker en sortering i den proces her. Okay, nok om det lige nu. Nu gør vi lige den her vandpladeteori færdig så meget, så I lige får lyst til at gå hjem og læse om den og høre om den. Fordi her, nu stiller jeg mig herover, bare lige for en lille afvekslingens skyld. Det her crack, det starter heroppe et sted. Det kan I se, når I går op mere med og ser video.
Så kører den hele vejen herned, og hele vejen herned, og hele vejen herned, og så rammer den her, og den anden vej rundt kører her og rammer ind her. Det er den her det er det her arvæv her, der primært får Walter Brown til at sige, det er det her, der er sket. Forklaringen er fantastisk, når I hører den. Der sker så det, at når den her den rejser sig op, så ligger de store kontinentalplader, som stadigvæk har vand under sig, de glider af den. Oppe i Nordamerika, der brager Nordamerika ind i den højderyg, der ligger herovre, og laver Rocky Mountains. Sydamerika går på grund uden at ramme. Vi får lavet Andesbjergene. De er ikke så brede, men de er meget høje. På den anden side ligger bjergkæden sjovt nok på østsiden, fordi Afrika er glædet den vej. Indien og den tektoniske plade her er glædet over kanten her og presser Himalaya op. Den her bjergkæde her, den forklarer de med yderst. Sådan i, hvor er det en skarp forklaring. Hvorfor ligger den der? Den er lige præcis 1500 km lang. Det har de en forklaring på. Det var teaseren. Vi skal tilbage til Grand Canyon. Fordi Grand Canyon, vi skal lige en skridt tilbage igen. Da det her det sker, det han kalder compression event, der er der vand på jorden. Hele jorden er dækket af vand på det tidspunkt, hvor den går på grund herover. Det vil sige, at alle bjergkæderne, alle bakkerne herinde bag ved Rocky Mountains bliver dannet, og de fanger en hel masse vand på det tidspunkt, hvor vandet render af jorden. Og så skal vi se, hvad Walter Brown han siger om det. As the floodwaters drained off the continents, every continental basin was naturally left brimful of water, producing many post-flood lakes. Because of local conditions, some of these lakes simply dried up. Others continued to collect water from rainfall and drainage from higher elevations. Sometimes a large lake spilled over its rim at the lowest point, eroding a notch. If the rim wall was composed of sediments that were still soft, the escaping water quickly enlarged and deepened the notch. As the volume and speed of the rushing water increased, so did its eroding power, until the entire lake surged through a deep slit, forming a canyon. The largest canyon formed by this process is the Grand Canyon in Arizona. North and east of the Grand Canyon was a huge lake that I identified in 1987 and named Grand Lake. Grand Lake held twice the volume of water that is in Lake Michigan. Grand Lake spilled over its rim and carved this spectacular funnel 20 miles south of Page, Arizona, catastrophically forming the Grand Canyon within a few weeks and leaving a living testament to this terrible global flood, which can be studied in person today. Det her er nok, og jeg har hørt mange, men det her det er den bedste, jeg har hørt, forklaring på Grand Canyon. Læg mærke til, at de sediment og land og aflejringer, det ligger her, på det tidspunkt var bløde. Læg mærke til, at alt sandet, der er skyllet væk her, i 25 km bredde, er rigtig meget. Og ned i bunden, i det der hårde grundfjeld, som har fået lov til at lave sig i mange år, og være virkelig hårdt, det er næsten kun lige krasset i. Det her det er et billede, taget af Grand Canyon fra luften. Og her kan I se, hvordan det vand, der er rendt ud af den her store sø, har skåret ned igennem jordlagene og lavet Grand Canyon og efterladt Colorado River nede i bunden.
Der findes rigtig gode forklaringer på syndfloden og den bibelske fortælling derude. Til dem af jer, der gerne vil hjem og læse lidt og høre lidt af det her, så skal I lige tage et billede af det slide her nu. Fordi så kan I se, hvor det er. I kan også bare, hvis I kan huske det, kan I bare skrive Walter Brown, Hydroplate Theory. Så vælter det frem med god link. Og så skal man bare have lidt god tid, og en sodavand, og nogle popcorn, chips, og så skal man sætte sig ned, og så skal man bare gå i krig. Og den her teori, den fortæller en ufattelig mængde. Meget mere, end jeg kan nå at fortælle jer her i aften. Så er vi nået til fossilerne. Der findes nogle helt vildt, vanvittige, flotte fossiler. Nu skal vi høre lidt på, hvad der skal til for at lave fossil. Det her arbejde her, der er nogle mennesker, der sidder og arbejder med det her. Det er smerteligt langsomt at sidde og krasse her i sådan et blad, og så puste det væk med en lille støvting, og så krasse igen, og så puste det væk med en lille støvting, indtil man får sådan nogle fine billeder herfra. Man kan også være heldig, en sten flækker lige præcis der, hvor det ligger. Men de findes derude, og de er rigtig flot. Og nu skal vi se, hvad der skal til for at lave den. Se. Den måde, de fleste fossiler er lavet på, det er ved en proces, der hedder permineralisering. Hertil bruger vi silikaterne, som kom fra lavastenen. Vi bruger karbonaterne. Dem er der rigtig mange forskellige slags af i mange forskellige farver. De kommer fra granitten. De fleste træ- og dinosaurfossiler er lavet af det her materiale. Der findes også nogle enkelte nogen, der er lavet i rav. Det er simpelthen blevet gemt inde i en klump harpiks. Og den er også lige knap millioner år gammel. Det kan også fint laves uden at have millioner år på banen. Det der det er altså en af de flotteste, jeg kender. Den skulle være rigtig. Der findes mange fake ones derude. Her har vi en celle fra et stykke træ. Altså en cellulose-celle. Sådan en god gammeldags træcelle. Der har en cellevæg, og så har den en flydende inderkerne. Når sådan et stykke træ bliver begravet i det her mineralholdige vand, og det er mega vigtigt, vi har mange mineraler i det vand, vi begraver ting i nu, så sker der det, at mineralerne trækker ind igennem cellevæggen, lejer sig herinde, og efter nogle år, så dør cellevæggen. Og så er vi efterladt med en forstenet inder cellevæske. Det her det er sådan set måden, man laver fossiler på, og vi har brug for masser og masser af mineraler. Og så skal vi bruge en ting mere. Vi skal bruge død med efterfølgende hurtig begravelse. Hvis ikke vi får en hurtig begravelse, så er der en snegl, der æder den her bregne, eller en krabbe, der æder den her havsnegl, eller bakterier, der går i gang med at nedbryde det. Så når vi har så fine fossiler, som dem vi så på billedet for lidt siden, så er det mega vigtigt, at bladet er faldet ned, mudder ovenpå. Og så skal vi som sagt bruge mineralholdig vand i voldsomme mængder, og så skal vi bruge tryk. Jeg holdt det her foredrag på et tidspunkt, og så havde jeg min søn med, og så gik han hjem, og så skrev han på Google, hvordan laver man fossiler? Og den første link, der kom op, det var at lave dit eget fossil på 24 timer. Fordi hvis man har det rigtige tryk, så kan man presse det her mineralholdige vand ind i cellerne. Det er interessant. Det vil sige sådan en som sådan en klippeformation som den her nede. Hvis man har mineralholdig vand nok, så tager det ikke millioner af år om at lave sådan en. Og det var faktisk en af grunden til, at de tog den her bog med, fordi den ligger derinde. Den er simpelthen fyldt med billeder. Eller den her, hvor man har et forstenet stykke træ.
Det er der ikke noget odiøst i. Og hvis det er et fossil, så er det sådan efter den gængse definition mere end 10.000 år gammel. Det så er bare, at der sidder 2 søm i den her. Og lige præcis den bog, jeg holder op her, den er bare overfyldt af den her slags billeder. Så det er ikke bare en enkelt en, jeg har fundet. Det vil sige, også ude i naturen, uden stort tryk, hvis der er mineralholdigt i vandet nok, så kan vi sagtens lave fossiler, og vi kan lave dem ret hurtigt. Så hvordan er sådan noget, der er kommet til? Alle jer, der har besøgt en drøbstenshule, har fået den samme information. Det tager millioner af år, for der kommer en dråbe af gangen, og den rammer hernede, og så vokser den nedefra og opad. Den samme bog beskriver med al ønskelig tydelighed, at det kan laves meget hurtigere, hvis vi har de rigtige betingelser. Så prøv at forestille jer en vandflod, eller Syndfloden, og i årene efter den, med alt det mineral, der er i vandet, og vandet forsvinder fra nogle huler, de kan laves forholdsvis hurtigt, specielt i Syndflods betingelser. Okay. Vi kravler os tættere og tættere på dinosaurerne. Her har vi den første. Okay. Rigtig mange dinosaurer er fundet i den stilling der. Hvorfor det? Og nu kommer dyrlægen så lige og træder lidt i karakter her, fordi nu kan jeg snakke med. Hvis man har brug for at trække vejret og ikke kan, så gør vi alle sammen sådan her. Det vil sige, vi overstrækker hele vores rygsøjle. Så dinosaurer, der er blevet kvalt, er fundet med åben mund, med total overstrakt rygsøjle. Det er ikke dem alle sammen. Det er rigtig mange af dem, vi finder på den måde. Det her, det er et tegn på hurtig begravelse og død ved begravelse. Det er et forstenet stykke træ. Man kan næsten se overringen i den, ikke også? Den er oval. Der sker det, at et træ er blevet begravet. Det er blevet gennemvædet med væske, og så ligger der 100 meter, 200 meter, en kilometer sediment ovenpå, og så blev den squeezed oval. Rigtig mange af de forstenede stykker træ, vi finder, de er ovale. Stort tryk, så får du lavet fossiler forholdsvis hurtigt. Det var, hvad jeg havde om fossilerne. Og nu starter vi på vores dinosaurer. Kan I huske vores graf øverst, jeg havde oppe i hjørnet heroppe, hvor vi havde en uddødelsesbegivenhed omkring 65 millioner år siden? Det, jeg gerne vil udfordre nu, det er, at det nu også tilfældet. Fordi det, vi snakker om her, hvis vi har en bibelsk tidslinje, det er i min verden jo 6.000 år. 4.500 år siden Syndfloden. Og i Syndfloden er alt det her blevet lavet. Inden da, en Adam og en Eva, der bliver til flere folk. Og der er fortællinger om drager over hele verden, hvis man kigger i litteraturen. Hvorfor er der det? Hvis det bare er en tilfældig kineser, der har fundet ud af, at de synes, det er sjovt at snakke om de her drager, hvorfor er der så historier om drager over det hele? Jeg kunne jo for eksempel påstå, at der nok er nogen, der har set dem. Men til betragtning af, at mennesker jo er kommet til for 180.000 år siden, det er ganske pænt stor forskel til 65 millioner. Så er der ingen chance for, at de to har set hinanden, vel? Den piller vi lige lidt i nu. Grunden til, at det hed drager dengang, det er, fordi dinosaurordet, som betyder frygtelig fireben, kom til i 1800-tallet. Inden da, der kaldte vi dem drager. For eksempel kommer fra bogen, der hedder The Great Dinosaur Mystery,
er der en by i Frankrig, der hedder Nørlok, som skiftede navn, fordi der efter sigende skulle være slået en drage ihjel. Den var større end en okse, med lange, skarpe, spidse horn på hovedet. Den, der ligger her, er en Triceratops. Det er altså beskrevet i litteraturen. Marco Polo levede i Kina omkring 1200-tallet. Han beskriver, at kejserens vogn blev trukket af drager. Jeg har ikke været til stede, jeg ved det ikke. Jeg kan bare se, at det er beskrevet. Esajas 30:6 beskriver flyvende drager. Aristoteles og Herodotus beskriver flyvende drager. Job beskriver gående drager, dinosaurer. Herodotus, han er en af de der første tidlige mennesker, der skriver noget om biologi. Vingede slanger siges at flyve fra Arabien i begyndelsen af foråret mod Egypten. En eller anden form for trækmønster. Slangerne er som havslanger. Deres vinger er uden fjer, men de ligner meget vingerne på flagermus. Det kunne være en pterodon, eller en anden en af den slags. Jeg siger bare, at det er beskrevet. Gammel videnskabsbog, Historica Animalium, dem er der lavet en par stykker af, hvis man læser lidt om dem. Hævder, at drager stadig fandtes i 1500-tallet, men de var meget sjældne og relativt små. Hvis vi nu går til arkæologien, så er der fra den første faraos tid en lertavle her, der viser 2 dyr, der har en speciel adfærd. Hvis det der det er en brachiosaurus, altså den her store langhals, så mangler de en lille smule med halen. Det medgiver jeg gerne. Men det er ikke en giraf, så jeg kan se, for så siger, at de tegnet noget mønster. Det kunne være en brachiosaurus. Så går vi lige til en romersk mosaik fra det 2. århundrede. Sjovt nok, så har den mosaik den samme adfærd for det dyr, der er på her. Det er en lille smule tricky. Jeg kan ikke sige, at det her det er en brachiosaurus, men jeg kan heller ikke se, hvad det ellers skulle være. Det her det er min favorit. Det her det er Khmer-tempel. Det står over i Kambodja. Det er cirka 1100 år gammel. Her på dørstolpen, der er det billede her forstørret. Og det her, det er umiskendeligt en Stegosaurus. De har de her plader her på ryggen. Jeg siger ikke, at khmererne ikke har gravet et fossil op, der ligner den her. Men jeg kunne for eksempel påstå, at de måske har levet sammen med den. Vi fortsætter rundt om jorden. For i USA, i Utah, har vi jo hulemalerier. Og det der, det er i hvert fald umiskendeligt en brachiosaurus. Derover ved vi, at de har dem i jorden. Så de kunne faktisk have gravet en op. Jeg ved ikke, om de gjorde det på det tidspunkt. Eller om det er noget, vi har fundet på den, efter Darwin han ligesom rendte rundt hernede. Men der er nogen, der har set sådan en der. Og vi slutter i Australien for lige at gøre billedet komplet. Det her det er så en Plesiosaurus. Det vil sige, den var ikke mere bord på arken, fordi den her den svømmede. Her er en flok mennesker, der er ganske opsat og vil gerne af med den der, fordi den har en af deres egne. Det er svært, hvis man er uddød for 65 millioner år siden. Det her kan jo være pure opspind. Men nu har jeg taget jer en lille tur rundt for at vise jer, at mennesker
har gået sammen med dinosaurus. Ken Ham, det er ham, der har Kentucky, Noahs Ark over i Kentucky i USA. Ham og hans videnskabsfolk har kategoriseret alle dyreslags, der nogensinde har levet, og dem, der stadigvæk lever, og placeret dem ombord på arken, for at fortælle, at der er fin plads til dem. Det er en af mine ønsker at komme over og se. Han har fundet ud af, at der er mellem 60 og 80 forskellige dinosaurer. Gennemsnitlig størrelse som en ko, altså når de er voksne. De er alle begyndt livet i et æg, for det gjorde de altså, den der type dyr, ikke også? Og det største æg, man kan have, det er cirka en fodbold. Hvis den bliver større end det, så rådner den i midten, fordi så kan vi ikke få ilt til at diffundere ind ud fra kanten. Det vil sige, der er mere end rigelig plads til de 60-80. Hvad bliver det så? Det bliver så 160 styk, der skal ombord på arken. Og hvis Gud har sendt nogen, der var sådan relativt små, i stedet for de der giganter, der rendte rundt, så er der god plads også til dinosaurerne på arken. De er beskrevet i Bibelen, de er uddøde efter syndfloden. Og nej, de er ikke millioner år gamle. Mary Schweitzer er paleontolog, og hun er den første, der laver det her eksperiment, I skal se nu. Mary Schweitzer er bare brilliant dygtig. Altså som paleontolog, og man laver det, hun laver, og man er den første, der gør det, så er man god deroppe. Der, hvor det knækker for hende, og der, hvor I skal lægge mærke til, det er hendes 2-3 sidste sætninger. Og dem snakker vi lige lidt om lidt. You are not going to believe this. When she picked up a small piece to stop the reaction by putting it in water, it stretched and it springed and it moved all over the place. So we knew we had something pretty unusual. It appears to be soft tissue. It's unimaginable to find soft tissue. It was just assumed that everything had been fossilized and therefore there wouldn't be soft tissue. When they look at neighboring parts of the bone, they're even more surprised. Out popped the blood vessels and they were pretty incredible. And I said, I don't believe it, that's not possible. We need to do it again and again. It's one of those just goosebump-inducing scientific moments, that's all I can say. And they don't really happen very often. Blood vessels should not exist in fossilized bone. Many scientists believe organic molecules can't last more than 100,000 years. Yet Schweitzer's bone is 68 million years old. I think the presence of soft tissues and cells indicates there's a process going on that we didn't have a clue about. So I think it means that we have to kind of rethink the whole chemical process of making a bone turn into a fossil. Fik I det? Vi bliver nødt til at gentænke den måde, vi får lavet et fossil på, selvom det nok er noget af det mest gennemtærskede, som de her meget kloge mennesker, de ganske udmærket ved, hvordan foregår. Når hun kan grave bindevæv ud af en knogle, så er den ikke, jeg gentager lige, ikke 68 millioner år gammel. Det er simpelthen ikke lade sig gøre. Så kunne det være, at i stedet for at vi skal gentænke hele processen, at vi skulle gentænke alderen. Jeg har bare et lille forslag. Det kunne være, at vi skulle gentænke alderen. Se, min aller sidste slide i aften, det er den her. Og jeg bruger lige 2 minutter på kulstof 14-metoden. Kulstof 14 har en halveringstid på 5.700 år. Det vil sige, har du 100 atomer med kulstof 14, og du venter 5.700 år, så har du 50 tilbage. Og hvis du gør det endnu en gang, så har du 25 tilbage. Hvis du gør det endnu en gang, så har du 12,5. Hvordan man så får det?
Hvis man fortsætter med at gøre det, lad os sige 16-18 gange, så er der så lidt tilbage, så vi ikke kan måle det. Jeg har længe opgivet at bruge radioaktiv datering i diverse kulstof 14 eller andre dateringer til at lave præcise dateringer på. Fordi der er så mange ting, vi ikke ved, og vi skal antage en hel masse. Men jeg kan sige noget, uden at antage noget med kulstof 14. Det er, at hvis jeg finder kulstof 14, så er en ting mindre end 100.000 år gammel. Med sikkerhed. Okay? Det er sjovt, at hver eneste gang vi graver noget kul op, hver eneste gang vi finder en knogle, hver eneste gang vi finder et forstenet stykke træ, hver eneste gang vi finder noget som helst af den ting, så er der kulstof 14 i det hele. Her er 20 dinosaurknogler eller horn. Triceratops, det er nok horn. Men altså er det nok knogler. Lavet i 4-5 forskellige stater i Texas fra 89 til 2011, som alle sammen daterer til at være mellem 20 og 40.000 år gammel. Dinosaurerne er ikke 65 millioner år gamle. Det var ordene fra mig til jer i aften. Om hvordan vi fik lavet fossilerne, hvordan Syndfloden, det var bare en teaser på Syndfloden, det har I forstået nu, den skal I selv hjem og studere noget mere. Hvordan vi får dem lavet, fossilerne, hvordan vi graver dem op. Nogle af de steder, hvor de graver de her fossiler op, der lugter det stadigvæk råddent. Det gør det heller ikke efter 68 millioner år gammel. Der er så mange ting i vores natur, der bekræfter, at det, der står i de første kapitler af vores Bibel, er sandt. Der er bare mange af de ting, jeg har hørt af mig i aften, som man ikke rigtig hører om.